5 videnskabeligt beviste grunde til at købe matchapulver for at tabe sig i 2025. Årsag 1. Øger fedtforbrændingen gennem termogenese. Matchapulver indeholder ekstrakt af grøn te, som er klinisk bevist for at forbedre termogenese. Kroppens naturlige evne til at forbrænde kalorier. Undersøgelser viser, at grøn te kan øge kalorieforbrændingen med op til 43% af det daglige energiforbrug. Hvis du vil booste dit stofskifte, mens du nyder en lækker drink, er matcha det perfekte valg. Jeg anbefaler matchapulveret, der er linket til i beskrivelsen. Årsag 2. Reducer vandretention for et slankere look. Matcha indeholder ofte ingredienser som cactinea, en stikkende pæreekstrakt, der hjælper med at fjerne overskydende vand fra kroppen. En klinisk undersøgelse afslørede, at kvinder, der indtog cactinea, oplevede en signifikant reduktion i væskeophobning og en slankere talje. Hvis oppustethed er et problem for dig, kan matcha hjælpe dig med at opnå en mere tonet figur. Årsag 3. Hjælper med at kontrollere appetitten og stabilisere blodsukkeret. Kæmper du med trang eller energinedbrud? Matcha indeholder katechiner og L-theanin, som arbejder sammen om at stabilisere blodsukkerniveauet og dæmpe sult. Med matcha vil du føle dig mæt i længere tid og blive mindre fristet af usunde snacks. Årsag 4. Rig på antioxidanter, der understøtter vægttab. Matcha er en af de rigeste kilder til antioxidanter, især EGCG, epigallocatechin, galat, som er forbundet med øget fedtoxidation. Disse antioxidanter fremmer ikke kun vægttab, men afgifter også din krop, forbedrer lipidprofiler og forbedrer det generelle helbred. Årsag 5. Giver langvarig energi uden at styrte. I modsætning til almindelig te eller kaffe, indeholder matcha L-theanin, en aminosyre, der fremmer et roligt fokus. Kombineret med koffein giver det vedvarende energi hele dagen uden rystelser eller energinedbrud. Dette betyder mere motivation til at forblive aktiv og forbrænde kalorier. Vi har inkluderet et matchapulver, der virker i kommentarerne.